Vi har fundet de høje også frem, og vi er ikke helt enige om, at der løber med pointene uh, her, når Manchester United møder Everton søndag eftermiddag. Men, ja, men, vi kan godt blive enige om, at United ikke spiller så fugle synger. <laughs> ja, det kan vi sagtens blive enige om. Og det er vel også derfor, vi har fundet de høje også frem, fordi vi synes, det er for svært at forholde sig til, så vi kan altid godt gå efter noget højt. Lige ja, præcis. Jeg synes, de er ikke helt til at blive kloge på United, men, uh, men jeg går efter en overraskelse, så kan vi lige høre, at de spil først, Jacob. Jeg holder fast i et -tallet. Jeg synes, de spillede rigtig, rigtig godt i anden halvleg mod Chelsea kommer tilbage for vand. kampen vandkampen, en lille smule uheldig med, at Chelsea trods alt får udgjort i, øh, i, overtiden. Everton. jeg, jeg stoler ikke rigtig på, at de er stærke nok til at få point med hjem fra et sted som, øh, som Old Trafford. Så jeg spiller på hjemmesejren, men jeg krydder det med, at Everton trods alt kommer på tavlen undervejs i syv hjemmekampe i den her sæson. Er det kun Valencia, som Manchester United har holdt for scoring, og Everton er ikke bange for at angribe. Så et tal. Ja. Jeg sad faktisk, jeg sad faktisk kigge efter nogle af de, nogle angriberne fra Everton, hvem der skulle putte en ind, om, ja. det, var, om det kunne være et værdispil. Så var det var lidt svært lige at... Og, Richarlison, men... Hvem der lige skulle, ja. skulle score. Sigurdsson har også scoret på stykker i de sidste par kampe. Nå! Men jeg tror altså, jeg, jeg prøver at kaste mine penge efter de blå. Som et uh, draw no bet så pengene spærer, hvis de spiller uregjort. Men vi har vi også fire kriseramte United-hold. Ja, Everton har lige vundet to i træk, men, men, de har det svært mod de bedste hold i ligaen. De, skal, de så kende. de ligger også altså lige på, på pladser foran. Min i tabellen, men det er på hjemmebane, ja. de henter pointene, og det er altså mod de hold, som, som hører til i den nederste halvdel af, af, tabellen. Så det er sådan lidt et... Øh, det kan gå begge veje med United. Nu prøver jeg så at gå på det høje også, så bliver det lidt lavere indskud. Vi får se, hvordan det går, når United møder Everton. Jeg tror lidt på gæsterne. Du skal have... Ja, gæsterne på tavlen, men dit tallet skal få plads.